Pelle Eklund, lufthavnsoperatør, TC Hvidovre. Hej Pelle. Spørgsmål nummer 1. Hvordan er arbejdsvilkårene i lufthavnen? De er rigtig gode. Spørgsmål nummer 2. Hvordan er timelønnen? Timeløn er rigtig god, 160 op efter. Der er nattillæg, morgentillæg osv. Yes. Nummer 3. Er det både fysisk hårdt samt psykisk hårdt? Det er især fysisk hårdt, men kan også være psykisk hårdt på grund af stresset travlhed. Ja, Pelle, min ven. Hvad med fordele og ulemper i at arbejde i lufthavnen? Fordelen er, at der er en god fremtid for dig ude i lufthavnen, og jeg vil sige, at ulemperne er, at det tager hårdt for kroppen. Spørgsmål nummer 5. Hvad er betingelserne for at arbejde i Du lufthavnen? skal have kørekort B, og så skal du have ren straffeattest. Pelle, jeg har lige et spørgsmål mere. Jeg har faktisk et par. Hvad for en fagforening støtter med lufthavnsmedarbejderne? Lufthavn har altid 3F. Hvad med sikkerheden? Hvordan er den? Jeg vil sige, at den er top, især efter den 11. september, der er der blevet meget bedre. Nummer 8. Hvad er fremtiden inden for lufthavnen? Fremtiden ser rigtig positiv ud for lufthavn, og for dig selv så er der en masse muligheder for videregående uddannelser. Pelle, kan du give mig nogle eksempler på nogle af afdelingerne i lufthavnen? Der er SAS, Aviator, CPH osv. Så skal jeg lige høre dig om ting, Vardo. Hvad med arbejdstiden i lufthavnen? Jamen det er meget forskelligt. Det er både dag og nat, hvilket gør lidt svært for en normal. Nej, hvor er det